Godmorgen folkens, og velkommen til Mr. Forskings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forskning. Nu skal vi spille noget mere FIFA, og vi skal spille noget karriere med Tramera Rovers. Det bliver skide godt. Vi har en besked herinde. Lad os lige se. En lille scout-report simpelthen. Ja, lad os se at komme i gang. Var det Jelle Buersen, eller hvad var det? Det var det nemlig. Lad os lige se. Han var en 25-årig striker, og han ser ud til at være rimelig okay. Skal vi ikke lige prøve at inquire about ham? Og så måske spørge, om man kunne få ham på et lån, måske. Det kunne være mega nice. Og så ellers bare stille og roligt. Men i hvert fald, vi skal til at gang. Vi kører med en 4-3-3-formation. Det er måske lidt dumt. Nå, ja, nu det prøver vi lige at køre med i hvert fald. Advancer. Og så ser vi det her. De vil gerne autolåne der, will not for this time for any transfer. Nå, no, okay, det vil de simpelthen ikke. Og den der, og så en fine until også. Hvad har vi? Den har vi lige sikkert, ikke? Desværre. Men det er heller ikke, fordi vi har så mange penge at gøre med, desværre. Men lad os nu se. En hjemmekamp mod Rotterdam, eller Rotherham i Capital One Cup. Ved hvad, den tror jeg bare, vi vælger at simulere. Og det gør vi sådan der. Sådan der. Kom så. Ja. Ja. Jeg er klar. FIFA. Jeg er klar. Lige nu er jeg faktisk klar. 2-2. 4-3 i penalties. Det vil sige, at vi ryger faktisk videre. Tror nok. Ja, vi gør så. Sådan der. Super. Duper. Flion gong gong. Og så skulle det gerne være en league match her. Og den skulle vi gerne nå at spille. Yes, og det er mod Cheltenham Home. Det bliver skide hammerende godt. Og så er vi ligesom i gang. Lad os se, hvordan vi leder, som vi kan få Europa bolden. Og så ellers bare få scoret nogle mål. Det er meget frækt forsøg, men desværre kunne de ikke leve op til det. De er jo ikke nogen stjerner, dem her, desværre. Men i hvert fald, rigtig godt forsøg. Ohohoho! Hvor er det tæt på. Et nul. Sorry. Baggy. Sorry. Ej, et virkelig godt hjørnespark. Også noget af det, der man virkelig kan bruge, når man spiller online. Lige hen ad i kanten af feltet her. Og ja, så det plejer de at lægge derinde til et genialt hovedstød. Her ser I, den ryger forbi tre af deres spillere, og den rammer lige præcis den ene spiller, jeg har. Og bum, så står der altså 1-0. Puha. Skyder han ikke? Come on. Det er ellers okay. La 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 la. Lækker spil. Nu, jeg føler virkelig, at jeg er begyndt at lære holdet at kende nu her. Hvor der er sådan, at de begynder sådan at løbe bedre for hinanden. Og simpelthen bare være der for hinanden. Altså selvom man afleverer bolden, så sørger de for hele tiden at løbe sig selv fri. Det er nice. Og med det, der vil vi simpelthen sige, at vi fører først, eller her efter første halvleg, der fører vi 2-0. Det er fandme sådan, det skal være. Matchfaktene, de ser rimelig nice ud. 53% boldbesiddelse og alle skud og alt det der lækker noget. Sådan. Ej, og så kører de simpelthen rundt med mig, og så bum, så står der altså fucking lorte 10-2 simpelthen. Nej, hvor er det træls. Jeg kan simpelthen bare ikke få fat i bolden. Dammit. Og bum, et klassisk indkast, der simpelthen gør det til 3-1. Sådan der. Endelig en af mine angriber, der kan bruge sit finesse shot her. Bum. Hvorfor går den ikke ind, den der? Det var da pisse lækker!
Ej! Ærgerligt. Åh, hvor er det lækkert tryllet derude på kanten. Og igen, der bruger jeg den her med at kalde en spiller ud til mig på hjørnespark. Og så finder vi lige noget shot her ind over med venstre hovedstød. Jeg tror, det var baggy. Og bum, så står der altså 4-1. Sådan. Og bum, det var simpelthen den kamp. 4-1 blev det simpelthen til, og ja, der skulle ikke så meget at sige. Vi var dem overlegnende på næsten alle punkter. Undtagen possession her til sidst, kom de virkelig godt igen med. Men stadigvæk, jeg har begyndt at lære mine angriber at kende, kan man ligesom sige. Nu gør vi lige klar til næste kamp her. Og jamen, det resulterede så i en lille ting. Lad os lige prøve at se, hvor den ligger henad. Lad os sige sådan. Tables. Bum. Vi ligger simpelthen på en fjerde plads lige nu. Det er sgu okay. Vi har kun vundet én kamp og stået én uafgjort. Så det er okay. Vi er stadigvæk med her i toppen, og det er sådan, det skal være. Men i hvert fald, du skal have tusind tak, fordi du så med. Og husk nu, hvis det er sådan, du kan lide, hvad du ser, så giv det lige et like. Og så se med i morgen tidligt. Der kommer der noget andet awesome gameplay. Ved ikke, hvad det er endnu, men det finder I ud af. Indtil næste gang i hvert fald. Hej hej.